Hej og velkommen til min hjemmeside. Her på forsiden kan du se en tekst om mit IT og mit forhold til IT. På siden er der også et billede af mig selv for at præsentere mig. Ligesom på resten af hjemmesidens sider er der en beige-agtig farvet baggrund og sort skrift. Dette er der, da det er meget neutrale farver. Og det skal ikke være sådan noget pang, noget spraglyd, fordi at det er en seriøs hjemmeside det her. Og samtidig er den sorte skrift let at læse. I toppen finder vi navigationsmenuen. Heroppe er der tale om lån for lukkethed, da menuens sorte bjælke er en lukket enhed, der binder punkterne sammen. Når man holder musen over et af punkterne, kommer der også en ny kasse frem, som også er et lukket element. Trykker man sig ind på en af dem, kommer man ind på denne side. Her er der tale om lån om nærhed og lån om lukkethed. Lukkethed ved disse knapper, da det er en kasse, der ligesom indrammer teksten. Og lån om nærhed, da man kan se, at denne knap hører til denne tekst, og ligeledes man kan se, at denne knap hører til denne tekst, da de står nær hinanden. Ønsker man at navigere videre rundt på siden, kan man enten gøre det ved hjælp af disse knapper, eller ved hjælp af menuen heroppe. Går vi ind på denne side, kan vi se, at her igen er tale om lån om nærhed, da man tydeligt kan se, hvilke powerpoints, der hører til hvilke tekster, da de står nært hinanden. Ligeledes, hvis vi går ind i opgaver, er de bygget anderledes op, men man kan stadig se, hvilket dokument, der hører til hvilken tekst. Indholdet på hjemmesiden er statisk. Det er det, da det ikke er indhold, der vil blive skiftet ud hele tiden. Det vil engang imellem eventuelt blive opdateret med nye opgaver, men det er egentlig også det, der vil ske på denne hjemmeside. Hjemmesiden er non-lineært bygget op, da man godt kan forstå de enkelte undersider, uden at måske være kommet den rigtige vej fra. Ligegyldigt hvordan man kommer ind på denne side, kan man for eksempel godt forstå, hvad det egentlig er, det betyder. Og dette er gældende for hele hjemmesiden.